Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Bella Moda. Her er vi fat i et rigtig flot cover til iPad'en eller til en tablet, lavet i flettet sort skind. Den åbnes med magnetlukning her, og så sætter man simpelthen sin iPad eller sin tablet herind. Og målene står i beskrivelsen, hvis man har brug for at vide, hvor mange centimeter det er. Den kan sættes fast her. Hvis man har lyst til at sidde og se en film, eller bedre tjekke, hvad man nu skal, så kan man lige lave den her funktion. Super smart. Har du lyst til at vide mere om coveret, tasken her, så spørg mig, eller kig forbi.